Vi vil have flere patienter til de offentlige hospitaler, så vi undgår favorisering af privathospitaler. Vi vil have flere pædagoger i børnehaver og vuggestuer. SF bakker i fremtiden stadig op om undervisning i folkeskolerne, der omfatter mere fysisk aktivitet. For SF er ligestilling en hel del. Vi vil kæmpe for, at bestyrelser og andre topposter skal besættes af 50% mænd og 50% kvinder. Vores drømmescenarium er og vil altid være fuldstændig ligestillet tilgang til mænd og kvinder. Vi vil styrke de økonomiske vilkår for ældre, lige så vel som vi vil forbedre ældreplejen. SF, vi gør Danmark lidt bedre end god.